massive shooting mad image. Well, where the fuck that stuff was raining? Hallo alle sammen, velkommen tilbage på kanalen. Så er der mere Gaia Pirates fra vores modded server her i en jungle af dyr. Så ja, jeg håber I har nydt sidste afsnit. I hvert fald har haft en del views, så det er meget lækkert. Håber der kommer flere. Jeg vil gerne bygge en sal til den her, men jeg har lige tjekket, jeg har desværre ikke stoffer til det. Så men planen er, at vi skal have den med ud i vandet. Så hvis nu vi lige ser, om den gider bevæge sig her. Det kunne jo være, at vi var heldige. Kan du komme igennem der? Det kan jo være, for det. Vi mangler silke pearls til at bygge en sadel, så det skal vi ud og hente. Men vi skal ud og hente nogle ting ud i vandet, så vi skal også have sorte perler og en masse andet godt stof. Jeg faktisk tænker, at jeg en godt kunne. Carlos, kom så. Nu skal vi altså videre. Vi kan jo ikke bare stå her og vente på dig hele dagen. Kommer du? Carlos? Hvad laver du? Du har lige kommet ud af bordet. Det er jo lidt træls, at man ikke... at man ikke lige kan... Det skal vi se. Gør vi lige... Sådan. Ah, det var opening, vi gjorde det på, ikke? Helt sikkert. Disable. Sådan. Så, nu kan du godt komme ud her, du. Kom så, Carlos. If du... Sådan. Det må vi kigge på senere. Kom så. Åh, kan du ikke lige angribe den der dodo for mig? Så vi lige se, hvad du kan. Den har så meget lækkert stof. Skal vi lige se, skal I have spyglass, sådan der, og så trykker vi lige til. Sådan. Jeg vil rigtig gerne sidde på dig. Og du skal angribe dem, når du bliver. En værre bølle. Kom så! Whoop. Så vi skal herned, og det kan godt være, at vi bliver nødt til at have en mækler der, men det må tiden lige vise. Kommer du med, Carlos? Kan du komme ned på bunden, uden at jeg sidder på dig? Det ved vi ikke rigtigt. Det har jeg ikke prøvet det her. Men jeg skal ned og hente nogle perler. Jeg har ikke så mange valgmuligheder. Prøv lige den der. Du gør det godt. Får du så lige slået alle hegn ihjel, vi måske skal bruge dem. Pyt nu med mig, jeg skal ned til dem der, og jeg hader det. Trust me. I skal ikke angribe mig, fordi Carlo han bliver sgu sur. Der er alligevel rigtig, rigtig mange hajer her, vil jeg sige. Du ligner en, der er stødt ind i en sten. Du er bare stødt ind i gardet. Kan du høste dem her nede for mig? Det vil jeg rigtig gerne vide. Det kan du måske kun, hvis jeg sidder på dig, jeg ved det. Okay, de har set os, Carlos, så det er nu, du sådan ligesom skal være med mig. Virkelig med mig. Får du deres stof, eller... Nå, det gør du ikke. Jeg kan ikke lide dem der, jeg hader dem. De er så klamme. Jeg kan se, at han slår en ihjel i hvert fald. Slå nogle stykker ihjel efter ham. Åh nej. Ikke hernede.
jeg skal lige op og et. Du bliver lige der, Carlos. Jeg kommer lige om et øjeblik. Promise? Åh oh, nej, det fik jeg ikke nok af. Jeg ved ikke helt, hvordan Carlos har det efterhånden. Jeg håber, han har det godt. De der, de kan godt komme op til overfladen, hvis de gerne vil, desværre. Åh, irriterende hej, mand. Du får lige den der. Jeg skal se dit liv, Carlos. Ah, no problem, mand. Du har styr på det. Kom, så går vi herned og henter perler. Åh oh, nej, så skal jeg lægge mit spyd. Det er jeg ikke så meget for. Kommer nogle af de der, og sådan lige overrasker mig også, så bliver jeg virkelig bange. Jamen det, jeg ved, jeg kommer her. De gør bare så sygt meget damage. Jeg håber, du får deres stof, når du spraker dem. Jeg bliver sur, når de gør det i hvert fald. Vi skal også lige have noget olie, det mangler vi jo også nu, som I nok kan huske. Ej, jeg bliver ved med at trykke på den forkerte. Du er et B, sgu I, hvad der egentlig er i de der kasser der? Det kunne vi ikke lige se. Jeg vil ikke rigtig mere tør at åbne mit inventory her. Jeg har i hvert fald ikke fået nogen sorte perler. Har du det? Det vil jeg rigtig gerne vide snart. Det er lige nødt til at tjekke op på. Åh, det har du. Åh, du er lækker, mand. 69 level. Goddammit, mand. Du skal også have mere liv, men jeg giver lige det her til at starte med, fordi jeg skal lige have noget liv, eller luft. Luft til mig. Okay. Det er perfekt her. Oh nej. Oh no, man. Kan du angribe den der herfra? Det kan du ikke. Er du lagt til at sove, eller er du død? Hej. Megalodon, du sover. Level 190. Vil du være? Når nu du alligevel bare lige er der, ikke? Så tror jeg da lige, vi tæmmer dig. Og henter nogle flere perler. Hvorfor var jeg ikke lige oppe og hente oxygen? Eller var det bare mig, der troede det? Jeg troede, jeg var oppe og hente ilt. Så, nu er han i gang igen dernede. Tak. Nå, så skal vi lige herind. Det er bare så lækkert. Jeg elsker det. I love it. Eller noget. Er der ikke perler herinde? Der er den der. Den har i hvert fald sorte perler. Jeg ved ikke, hvad for en, der er bedst at hugge dem op med. Nu gør vi det med den der. Så tager vi den der med os. Se, hvad det er. Og se, der tager vi også. Har du dræbt hele bunden? Du er syg på den, mand. Hader mantager. De kan bare mega one frag en, jo. Men ja, nu har jeg mere med, så tryg. Det gør mig lidt tryg. Man har spist alle hejerne. Den han ikke har spist, den er vi ved at tæmme, så det gør han. Det er stille over. Det er så hyggeligt hernede. Hvad skal man ellers lave sådan en? Dejlig dag, end at have sejlet rundt hernede. Jeg glæder mig til, at vi er færdige med det her projekt. Vi skal lige have noget mere olie.
Jeg kunne altså godt tænke mig, at han... Men det kunne selvfølgelig også... Jeg kunne godt tænke mig at prøve at dræbe en af dem der, og se, om vi får noget af det her. Vi skal bruge noget biologisk gift. Jeg ved ikke, om det kun er dem... De der... Der får det. Og nu dræber han lige nogle mentaler. Helt nok. Så finder vi ud af, om de giver biologisk gift. Jeg tror det ikke. Jeg tror også, jeg ved, hvad det er for nogen, der gør det. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Men det ligner brandmænd. Og det gør også bare helt vildt næsser ved nærheden af dem. Er der flere perler hernede? Kan vi se flere perler? Sig til. Jeg vil bare gerne op igen. Nu er jeg i hvert fald perler nok til at lave sædler til ham. Åh nej! Crap, chok jeg fik, mand. Åh, oxygen. Crap. Klar den. Ingen problemer. Nå, skal vi lige se vores hajer henne, om den er ved at være tæmmet? Eller er den død? Den lever stadig. Den har ikke så meget liv tilbage, men den... Den tæmmer fint op. Stille og roligt. Jeg tror ikke, at jeg har noget, så jeg kan gøre det hurtigere. Nej. Ej, ellers tak. Okay, jeg måtte sige chok lige der, men du stod bare der og kiggede på mig. Jeg havde lige set en manta. Du spiser ikke min haj. Du kan gerne prøve at fight med Carlos. Det er okay for mig. Gør du bare. Styr det helt selv. Han har masser af liv, så det er fint nok. Nå, men den der haj der, ikke? Den tæmper lige så stille og roligt op, og så henter vi den senere. Jeg kan ikke forestille mig, at der sker noget af det. Jeg kan godt stå her. Så kan vi nemlig lige bygge en sadel til Carlos. Og så kan vi bagefter forhåbentlig hente hajen, og så skal vi ud og hente biologisk gift. Og når vi har biologisk gift, venner, så kan vi bygge nogle vildt seje pile. Det kræver biologisk gift. Har I set den der raptor der? Den kan vi ikke... Godt strækken, ikke? Men vi kan ikke tæmme. Jeg skal se. Åh, level 324. Yes, sir. Be very, very quiet. I'm hunting rabbits. Be quiet. Åh, den er så. Den strækker mig helt sikkert. Yeah! Vi fik den ned. Så holder du lige vagt, ikke? Så skaffer jeg lige noget stof. Nej, du skal ikke følge efter mig, jo. Du skal bare stå der og holde vagt. Jeg bløder, står der. Level 324, mand. Vi får vores mega trike tilbage. Ej, hvor er jeg glad. Jeg tror, det var nogenlunde... Den level, den anden startede på, nemlig, så det er ikke de helt optimale bær, men det må vi lige... Jeg skal bare have den der, jeg er lige glad. Jeg skal bare have den der. Så kan jeg begynde at lave electronics for alvor igen. Jeg ved godt, at vi har en, men den er altså kun level 40 eller sådan noget, ikke? Det kan være brugt til noget. Det er skrald. Jeg tæmmede den jo bare, fordi den var der. Eventuelt så er det jo sådan en tick-ting, så vi kan jo hugge den op, og så kan vi bruge dens ressourcer i stedet for. Jeg vil meget hellere have den der. Sindssygt, den er fed. Nettlebær! Yee-hee! Får du? Værsgo. Og jeg har en. Jeg gad godt, at jeg lige havde en taming exhalier. Fordi det tager jo en krig for den der, ikke? Se. Har vi ikke? Og vi er rimelig okay med sorte perler. Du får bare levels i spandevis, mand. Hvor er det fedt. Du får lige lidt mere vægt også. Ej, hvor er det fedt. Du får lige dit kød tilbage. Hold da, nu er det gang. Thank you.
Men for jeg kan give den liv, hvilket jeg rigtig gerne vil. Altså, den har 162.000, ikke? Men den skal jo også regenerere det, og det er bare ikke lige, når man er på mission, synes jeg, at man gør det, så må det lige vente. Men jeg kunne godt tænke mig lige at få bygget en sadel. Kan du ikke... Hvad står du på? Du står på angreb mål. Du står på, jeg sover. Og det gør du også, det er jo. Jeg laver lige den der sadel der. Det er ikke vores hej, der er kommet der, vel? Jeg er stadig ved at blive tændet, men ikke der. Okay. Okay. Hvad sker der? Nå, det er det der åndssvage får der. Whatever. Åh, den der skal vi ikke væk. Den er så morgensur. Åh, nej. Okay. Selvfølgelig. Du vil gerne danse. Og du vil også danse. Tænker jeg. Hvem er nede? Hvem er oppe? Er det Gjørnæs? Du er død. Hvad hedder du, Tøs? Det tager vi lige. Vil du også prøve det her spyd her? Må du gerne. Det er helt okay. Du er også meget død nu, hva'? Du har ikke en taske, hvis... Hvad laver du? Det var dog. Alligevel. Nej, nu stopper fast nu, mand. Hvad fanden sker der? Er det bare sådan en total Raptor Beach, det her? Lad være. Hvad har du til mig? Åh, du har dejlig stof. Tak. Hvor pænt er du. Jeg har slet ikke set dig, så kommer du bare der og siger, jeg har en masse ting til dig. Hvor kan jeg det? Er jeg sulten? Okay. Nå, men jeg henter lige noget mad. Oh, nej, så er der også sådan en der, den skal også danse med mig nu, ikke? Ja, og det er. Så får du over hils på mit skyde også. Så er der kibbel. Perfekt. Er du ved at lande? Det skulle så være første gang i historien. Og den vil jeg gerne have. Jeg er sulten. Det er noget skidt med her, venner. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan ramme den, selvom jeg er sulten. Wow! Okay. Hvad siger man så lige der, ikke? What a badass crossbow guy. Og der er lige en raptor, ikke? Du skal ikke over æde min quetzal. Hvor er du? Du skal ikke æde min quetzal, siger jeg bare. Men vi vil rigtig gerne have dit stof. Og det er en electric raptor, der også. Okay. Wow. Jeg skal se, om jeg kan finde den der. At den der stadig er live, mand. Hold nu, magle venner, mand. En quetzal. Hvad skal du have at spise? Du skal have gul kæbel. Har jeg det? Har jeg det? Har jeg det? Åh, det har jeg. Der. Og så må du lige få det der. Du spiser kød, gør det. Udover det. Okay. Venner, mand. Jamen altså, vi... Nej, nej, nej. Du kan godt holde dig væk. Jeg skal have mad. Jeg skal så meget have noget at spise lige om et øjeblik. Jeg bliver nødt til at tage den der, for den skal ikke. Du skal så lidt over og æde min quetzal, det kan jeg godt love dig, mand. Kom her og dans med mig. Ja, vi skal danse tango. Det foregår på den måde, at jeg lige smadrer dig lidt, og så lægger du dig ned. Nu skal jeg altså lige have noget at spise. Det bliver bare rødt kød. Der er ikke noget at gøre ved det. Jeg kan simpelthen ikke nå tilbage. Det er jo blevet fuldstændig vanvittigt afsnit lige nu, hvis man spørger mig i hvert fald. Nej! Kost dig, mand. Hold nu op. Hvor blev nu den taske af? Er det den der? Det håber jeg virkelig var. Ja, det må det næsten være. Sådan. Oh my god! Nu gider jeg ikke mere. Nu skal lige ro på her, mand. Det går evigt stærkt. Hallo, venner. Quetzal Paradise. Hvad skal vi tage det, mand? Level 164. Åh, jeg er så vildt glad på det her. Det er jo helt vildt.
Du har ingen liv, du har ingenting. Men pyt med det. Vi har dig. Hvordan skal jeg nogensinde få dig ind i basen? Jeg har ikke nogen sad til dig eller noget. Følg lige med. Så ser vi lige, hvad vi gør. Der er ikke engang plads til dig i basen. Du er så huge. Jamen, det kan jo være federe. Enable auto-closing. Og jeg tror egentlig, jeg havde sat den til at... Nå, der kom lige en raptor der. Jeg fik der et. Land lige et eller andet sted. Åh, shit, hvor er du stor, mand. Når Carlos også kommer, også. Og Trike, og jeg ved ikke, hvad vi ikke har lavet efterhånden her, de her ting, og så er man slet følge med mere. Nu må lige se. Wicked. Og så skal vi lige have en Spino. Det må vi da have materiale til nu. Ej, jeg mangler Wicked Soul. Hvad? Wicked Soul? Har jeg ikke det? Det kan ikke være rigtigt. Hvad sagde den? Hvad det trykker igen? Okay, prøv lige at føre det over, ikke? I spænden her. Hvor røg det hen, alt det jeg lige gjorde? Og det er der. Bliver lige bange et øjeblik. Tilbage igen. Okay, Wicked Soul. Det synes jeg godt nok, at jeg havde. Nu må vi se. Nej. Okay. Så jeg kan stadig ikke lave den sadel. Jeg har slet ikke tid til lige at finde ud af, hvad jeg skal bruge den sadel på dig. Nej, vi løber bare så bag. Jeg kunne godt have taget en af terrordansene, men pyt nu med det. Den ligger stadig ned, kan jeg se vores track. Det bliver lidt længere afsnit, end jeg plejer, men det er gået fuldstændig Rebecca, det her. Og de står stadig og slås. Altså det der får der, det er der jo ikke nogen, der kan slå ihjel. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge for Shrek. Det, hvor meget mangler du? 57% er du. Og hvad med dig? Du kan bruge grøn kæbe. Ej, det er flot, man. Det har jo lige lagt derhjemme, ikke? Følg med. Jeg skal se, om jeg ikke kan få nogle af de her ting, jeg lige mangler. Okay. Jeg havde slet ikke ved dig. Måske jeg kalde på dig. Jeg skal bruge noget stof, jeg ikke har. Det kunne være, du havde det jo. Du har ikke sådan nogle soul der. Souls. Det har du i hvert fald ikke. Er det den der? Flaming Soul? Nej. Jeg gider ikke rigtig blande mig i den der fight derovre. Selvom det kunne godt være, det var det, skildpadden egentlig var nogen rundt med, så vil jeg hellere finde en anden, fordi den er bare irriterende, det der får der, man får det på nakken lige med det samme. Der er en raptor mere. Det er helt vildt. Hvor kommer lige her raptor på? Ja, du ryger ned. Du må lige skulle vente dig til det. Du er bare ned. Fik du noget? Gjorde du ikke. Jeg gjorde heller ikke. Okay. Ned. Så er vi dig. Du er bedst, er du, Carlos. Jeg ved det. Du kan godt lide det der. Jeg ved ikke, om det er fordi, der er lag, at vi ikke har fået noget som helst endnu, for vi burde jo have fået nogle ting, ja? Kan du godt blive enige om. Jeg synes nogle gange, så er den lidt længere om at opdatere dem, ikke noget. Undskyld. Hvad har du, Trash? Giftklo. Hvad har du spist? Jeg synes ikke rigtigt, at jeg lige får noget stof i øjeblikket. Det irriterer mig lidt. Jeg er bare helt så sygt.
Prøv at stikke af. Kommer der ikke. Ja, du ryger jo ned alligevel. Ja. Det kommer nok til os lige om lidt. Shrinker vi lige den her raptor. Der kom en Paradox Soul. Det kan ikke være det eneste vi har fået ud af alt det her. Som man ikke forestiller mig. Jeg vil da have mere. Det er sygt mange raptorer her, mand. Du har nedlagt en Pterodon. Pæs. Hvad sker der nu? Hvad sker der? Hvad var det? Jeg kunne ikke engang nå at se, hvad det var, vi slog ihjel. Hæ? Hvad er det her? Divine Soul? Deadfruit Soul? Hvad er det? Kan det, ved vi ikke? Ved vi ikke? Vi har fået nogle ting her. Men det er bare ikke meget, vel? Hvor mange levels havde du nu? 50 levels igen. Jeg har ikke engang en health potion. Jeg synes bare, jeg mangler at få en masse stof ud af alle de kills, vi lige har lavet, man. Vi har dræbt hele den. Serveren, og det vi ikke har dræbt, det har vi tæmmet. Whee! Det er da bare awesome. Jeg tror, at det var afsnittet, venner. Tiden er gået, desværre. Men kom med i næste afsnit, så giver vi den gas igen. Og jeg kan allerede nu se, at der heroppe bagved, kan I se den? Der er en arch. Jeg skal se. Archen Tavis, 190. Oh yeah, mans. Den skal vi have. Der er ikke så meget. Det bliver næste projekt. Så ja, kom med næste gang. Og så skal vi have lavet. Se om vi ikke snart kan lave sadler til Carlos og nogle af alle de andre bæster, vi efterhånden har fået skravet sammen herinde. Og vi har også en hej, vi skal ud og kigge til. Så kom og vær med. Til vi ses igen. Ha' det godt. Og pas godt på hinanden. Hey!